God aften og velkommen. Min internetforbindelse er vist rigtig langsom i dag. Eller i aften her. Jeg skal have slukket mit modem og slukket computeren og genstartet. Og der er stadig video, der uploader lige siden middags. Jeg gider ikke at gøre det nu, fordi så skal jeg slette alle de videoer. Og tænk på lige at smide en pizza. Min computer lige crashed igen her. Jeg er lige ved at downloade en S2's app på min mobil, så man kan se S2'en i real time. Yes, jeg har taget en pølse op til morgen, en distapølse og kartofler og sådan noget. Så fredag og lørdag, men det er først i morgen, så lad os spise den der pizza, der bare ligger og fylder helt vildt her. Lad os få den væk. Og hvad man skulle have. 200 grader i 12 minutter. Det gjorde vi jo 200 grader 25 minutter. Yes, fordi det kommer ind i en kold ovn, jo. Så må det godt være, at vi skal lige have et par minutter mindre, for den fik, lad os give 22,5 minutter. Men den er igen i ovnen nu, ja. Men det er bedre, at vi lige får et lukket fokus med for lidt, end den får 2 minutter for meget, fordi så bliver den altså helt hård. Den der bund bliver lige så hård som knækbrød. Bunden må godt være sådan lidt blød. Så ind med den, det var sådan set det hele her. Men det var godt nok kort mokko-madskole det her.